Hej alle sammen. Hvad fuck? Hej alle sammen. Freja, er vi på vej ud til Zoo. Vi har ikke så travlt. Klokken 8. Det åbner først klokken 9. Det var meningen, min far han skulle med, men han har åbenbart sovet rigtig dårligt i nat. Så ja, det er bare mig og Freja, der tager afsted. Så ja, lad os komme ud og se på nogle dyr. Ja, fedt. Jeg er lige næsten helt oppe i busstopstedet, så kommer jeg i tanke om, at jeg har glemt buskortet. Jeg vidste jo eller andet, jeg fucking havde glemt. Og kender I det, når man bare ved, at der er eller andet, man mangler i sin lommer, når man mærker efter? Fedt, jeg først finder ud af det, når vi er deroppe. Ja, men vi vil lige gå til hele vejen tilbage igen. Fedt. Så er buskortet med. Nogle gange så, når man skal huske på alle mulige mærkelige ting, sådan noget, så jeg husker at tage æblejuice med, og sådan noget, så glemmer man bare nogle gange de mest basale ting. Men vi burde have det hele med nu, så nu skal vi op til bussen. Så er vi kommet frem til Zoo. Jeg ved ikke, om meget jeg gider at filme derinde, fordi at, altså, nu har jeg været inde i Zoo før, og jeg har set det, og mange af jer kender godt Zoo. Jeg gider ikke til at filme så meget derinde, fordi at jeg er egentlig rimelig træt, ja. Men lad os bare komme derinde og hygge. Den må jeg jo se, hvad der bliver filmet. Det er sol, der ligger lige derovre, som I nok ikke kan se nu. Ah, ellers tak du. Hold kæft, den lens, mand. Få en cola, imens hun lige får såret. Det er det, jeg siger bag. Jeg skal ikke nå redigere noget, fordi det gjorde jeg i går. Så det er bare at slappe af til nu, indtil hun vågner fasten igen. En, der vågnede fra middagslur og var plask ud af sved, så vi hoppede lige op i dem der. De andre børn, de gjorde det også, så jeg havde noget galt i det. Så nu har vi lige fået noget rent body på og tøj, og så skal vi hjemad, tror jeg. Hvis vi kan komme det nu. Ser på alder, så den ældste får lov til at bestemme, indtil de når de her cirka 25 år. Altså nu klokken var halv lidt. Eller halv to, vi er ved. Jo, halv to, lidt over halv to. Så det er på tide, vi tager hjem nu. Og jeg er ved at dø i den varme her. Så er det bare hjemme. Så vi kom hjem. Så sidder lige og ser en tegnefilm. Inden vi skal spise aftensmad. Leger lidt og sådan noget. Kæft, hvor jeg bombe, hvad det vejr her. Det slår bare en ihjel, det gør. Men jeg vil ikke brokke. Jeg skal ikke være mig, der brokker over vejret. Men ja. Vi var lige forbi en af mine kammerater, ham Bure. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kan huske. Jeg har mødtes med ham før, jeg er med ham før i vlogsene her. Men han var blevet hjemme lige hurtigt, fordi han bor inde i byen. Så vi kan slå lige smut forbi der. Så kommer han her senere og henter mig, når Freja sover til middag. Min mor lige er her hjemme med os. For det skal vi lige hurtigt til et lille møde i aften. Omkring Kasperens allerbedste kammerater. Det er bare et møde omkring det. Hvor vi er, og hvad vi skal og sådan noget her og sådan noget. Så der burde gerne ske noget videre med det nu. Det har stået stille lidt, og så er det blevet taget op, og så er det gået i dual. Altså det er sådan, vi har kæft, altså det er virkelig, det, altså det skal laves jo, ikke? Og vi vil også lave det. Det er bare det der med, at du ved, at slå det hele sammen, og det skal, du ved, det er jo ligesom gratis arbejde, fordi de penge, vi har fået igennem Kickstarteren, det er altså overhovedet ikke nok på nogen måde, men det er til at dække udgifterne i at lave det og ikke lønne os. Så det er jo noget, man skal lægge arbejde i, og vi vil gerne have, at det bliver ordentligt. Men det kan være, at jeg snart har nogle nyheder til omkring det. Det bliver i hvert fald godt.
Det bliver selvfølgelig på Spørg Kasper-kanalen, jeg kommer med de nyheder, men det er det, vi skal i aften. Men nu sidder vi bare lige og ser en tegnefilm, og så skal vi videre herfra. Nej, vi skal ikke videre. Altså i vloggen skal vi videre. Så, yes. Og jeg har lige været i bad. Freja er blevet puttet. Så vi ser Disney Show det hele. Nu holder Bure lige herude. Fuck, min røv, den klør. Eller min, ikke min røv, ikke sådan min røvhul, skulle jeg til at sige. Nej, min balle klør. Nå, lad os komme over til forholdet det møg. Burde gerne kunne lige tage en times tid, men det ser vi på. Du skal ikke bare holde der. Perfekt. Jeg kan sgu da ikke se dig, når du holder der. Så vil du bakke op i mig og lukke jernet ned af alt muligt. Jeg vil lige kigge. Meget enkelt. Jeg tror, jeg blev bidt i røven af en myg. Vi rører en myg. Har jeg et eller andet lige der? Lige her? Lidt tør hud, men det er det, jeg er der vildt. Det ligner lidt en røv. Lidt tør røv. En tør røv. Yes. Prøv at se Kasper. Kasper har fået en syg idé. Det er jo ikke noget nyt. Jeg skulle sige, Men hvorfor er den her syge idé? Not shit. Ja, det var en god lampe, det der. Så kan jeg næsten se noget. Så, jeg håber, I kan se mig. Jeg tror ikke, I kan. Ej, så skal du ikke for helvede ud af vælte der, mand. Jeg tager en vand med. Jeg tror, der er vand nok. Men vi smutter hjem nu. Vi er færdige med mødet. Det gik fint. Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er. Den er vist 11. Men vi ses lige derhjemme. Og jeg tror, jeg vil hoppe i sengen, når jeg kommer ind nu her. Der er sgu ikke så meget. Jeg er fucking træt, mand. Jeg havde fucking sol hele dagen. Hold kæft, hvor var det varmt, mand. Det er stadig varmt. Dufter bål. Mærkeligt. Nå, men jeg vil smutte i seng. Vi ses i morgen. Jeg håber, I nødt at se med på den her. Jeg ved faktisk ikke, hvad fanden jeg. Jeg tror, jeg har filmet rigeligt i dag. Men det er ligegyldigt. Jeg håber, I nødt at se med. Vi ses i morgen. Hej, hej. Okay, det her, det er fandme nøjeren på en eller anden måde. Jeg er lige kommet ind til døren. Jeg ved godt, jeg lige har sagt farvel. Så ligger der lige ved at træde ind i det her. Kan I se det? En rød monster. Jeg ved ikke, om det er de der drenge, der bliver sagt undskyld, eller hvad det er, men tak for det. Vi ses i morgen. Hej.